Michael Falkeskov er for første gang blevet udtaget til det filippinske landshold, og han debuterer efter planen i en testkamp mod Fiji senere på måneden. Michael Falkeskov skiftede denne vinter FC Midtjylland ud med Bangkok United med i den bedste thailandske fodbolddræk, og målmanden har stået fast i hovedstadsklubben siden sit skifte. Nu er den 26-årige målmand så blevet udtaget til det filippinske landshold for første gang, og det er han naturligt nok meget stolt af. Det er et andet hjemland for mig, så det er rigtig stort for mig at være udtaget. Jeg tror, at alle med to nationaliteter føler sig knyttet til dem begge på en eller anden måde. Selvom jeg har boet i Danmark og føler mig dansk, er filippinerne mit andet hjem, så jeg er meget glad, siger Falkeskov til bold.dk. Filippinerne er mange gange større end Danmark, og der er en kæmpe interesse for landsholdet dernede. Det er svært at forestille sig, hvor stort det rent faktisk er, selvom niveauet ikke er det samme som i Europa, er interessen massiv. Filippinerne spiller senere i marts venskabskamp mod Fiji og en vigtig kvalifikationskamp mod Tajikistan til AFC Asian Cup, og Falkeskov skal konkurrere med Cardiff-keeper Neil Etheridge i målet. Han har gjort det godt, men ikke spillet så meget fodbold, så på den måde har vi været lidt i samme båd. Til gengæld er der mange kampe i England, og hans klub er ikke så meget for at give ham fri til landsholdet. Asian Cup 1 spilles på et tidspunkt, hvor han ikke kunne få fri, fordi det ikke er på FIFA-datoer, så det giver selvfølgelig mig nogle muligheder. Falkeskov får efter planen landsholdsdebut i venskabskampen mod Fiji den 22. marts. Jeg tror, at planen er, og jeg skal spille testkampen mod Fiji, for han flyver først derned efter kampen, så det ser ud til, og jeg får min debut der. Jeg tænker faktisk ikke så meget over endnu, fordi jeg har en vigtig kamp med klubben på fredag, så først derefter flytter jeg tankerne, men kvalkampen er rigtig vigtig, og hvis filippinerne ender med at gå videre, er det landsholdets største præstation til dato. De har aldrig kvalificeret sig til så stor en turnering før, så det er en af de rigtig store kampe, siger Falkeskov. AFC Asian Cup-turneringen afvikles i januar og februar 2019. Sarasnabelagbold.dk streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.